moved to your channel. Hvad siger du nu med ham? Jeg ved ikke, han... Det er kviksand det her, han falder ned i sandet, og så siger han bare, kabam! Og så er han væk. Jeg spiller der. User joined your channel. Mm-hmm. Nej, de står herinde, jeg kan røve ham, det er ikke. Jeg tror, du er lidt i far nu. Ja, det tror jeg. Ja, hør her, jeg har ikke nogen pistol med mig, så hvad fanden du gør? Hvorfor står user I her, når du er med det, jeg vil spørge? Jeg kan godt høre det, jeg ved det. Han var over. Prøv lige at behandle andre, som du selv vil behandle. Jeg er ved at være træt af, at de kommer og røver, så nu kører vi uden pistoler. Så nu kører vi uden pistoler. Men de kan stille et puttebind, hvis det er. Ja. Altså, okay. Hvis du så ender i en skudfight, altså, hvad gør du så? Så er jeg med taser. Jamen, det er jo ikke godt nok. Skal vi vide? Du kan ikke... Og skal skyde dig. Og du står med en taser. Hvem tror du så, der vinder? Det er 2 mod 3. Ingen, læg mig lige ned. Tryk lige, at jeg knok mig i hovedet. Jeg står lige med nogen her. Så du kommer til at tage en pige med her. Åh, tak. Så betjent, ja. Siger du, at du ikke har nogen pistol? Ja, fordi at I bliver ved med at røve os, vi begynder at betræde alle, som kløber med pistol. Men det er sgu da det dumste, så kan du aldrig nogensinde beskytte dig selv, så kan du... Kan vi det i hvert fald, at jeg har en taser? Jamen, du kan jo ikke bare altid bruge en taser, altså. Hvis jeg står her, og du står med taser, jeg kan jo altid nå at få skudt dig et par gange. Hvor er du? Betjent, vil du ikke nok... Hallo, her betjent, vil du ikke nok være sød eller være med dig, og bare droppe den pistol? User joined your channel. Jamen det er sådan noget... User left your channel. User joined your channel. Jeg kan ikke høre, Værsgo, tjek. Det første betjent, der har gjort det her. Der har ville smide sine ting. Jeg kan huske ved proces, så du fortalte mig, at du heller ikke har nogen... Tag bare dine ting op igen. Men bare tag dem og kør. Er der ikke engang nogen max til det? Jeg tror på ham. Og kør. Men vi kan sige, at hans ven skal komme. Det kan vi også. Ellers bliver han skudt. Ja, vi skal have fat i Alexander. Kan du lige få hentet Alexander herhen? Så det vil sige, at vi har Alexander med pistoler, så vi kommer her. Nej, det er ikke det. Vi vil bare gerne have en sak med Alexander. Alex, du skal komme her. Det er fordi, Alexander er på vores blacklist efter så mange gange. Skal jeg selv bine? Prokerer os ind i det. Gør det. Gør det, så tager din det. Betjent, jeg skal nok gå til kommunen med det her, at du ikke går rundt med pistol. Hvad? Pistol og så videre. Det skal være en kugle ud. Alex, skal jeg stå og blokke det? Dreng, Alex, er det en af jer sønner? Nej. Dreng, vær lige stille, vær lige stille. Stryk nu. Er det en af jer sønner? Hvem er du? Hvad hedder du? Nej, det er ikke Rune. Hvorfor svarer du mig ikke, da jeg skrev til dig, Rune? Fanden tager jeg mig ikke. De passer mig, han står nok med en bil. Nå, det var dig. Han var godt. Nå, vi giver ham lov. Hvor finder jeg dig fra? Jeg har... Hesten, jeg har talt om en sort hest. Ja. Men forresten, vil du have nogle flere lockpicks? Jeg tror, jeg har nok. Okay. Kom. Her kommer han. Anden hesteven. Ja, jeg tror det, jeg ved det ikke. Hvor er din anden hesteven, Alexander? Han er lige der arbejder. Hest, har du lockpicks, eller skal du have hjælp? Jeg har ikke nogen lockpicks. Du kan lige få lov. Hvad vil jeg for mig, dreng? Ja, tak. Hvad vil jeg have for dig? Bare en pistol. Vi vil have pistol. Ja. Nå, prøver du så. Det Alexander, det er, at han skal droppe hans pistol og hans max, og derefter, så smider ham, og så smider vi ham over på. Og han skal ikke bevidst komme med sådan et mag eller sådan noget. Komme med 10. Pistol og 5 max, Alexander. Ja, og 5 max, det er rigtig godt. Nej, sig 2 pistoler og 10 max. Det er nej, ikke 2 pistoler, bare 1, fordi vi... Han må ikke have 2 pistoler til at købe, og vi skal ikke have ham til at købe. Ja. Du skal komme med dine pistoler og din max, sådan herude til, der bliver jeg skudt. Og det skal User være... Left your channel. Eller sådan et halvt max eller sådan noget. Ja, det skal. Det skal være minimum 3 max. 3 plus. No. Og han skal ikke gå til at bygge nogen max af. Okay, godt. Har du hvor mange har du? Jeg har 2 tilbage. Okay. Vi skal have den her fucking på tibilen.
Vi går ikke hjem ind. Hallo, vi skal... I skal love mig. What? Hvad sker der? Hvor bliver jeg skudt fra? Betjent til justitiet, det er bare fuck, man. Det er så meget fejl af Peter. Det må I ikke, det der. Det er sindssygt fejl af Peter, der. Han er lige op for sit budget. Oh my fucking god. Og det værste, han får os alle sammen. Jeg har lige været sammen på politibil. Kom nu. Ja, hvis han sætter os i fjellet, så melder jeg til kommunen, det er ligegang. Det gør jeg også, uanset hvad, jeg gør det. Han kan ikke bare lade være med at være sit liv. Nej, vi har stadig min skrubber ovenpå, vi har stadig min skrubber. Vi har to. Fucking kom så. Jeg kan godt gøre det. Ja. Ja, kan du ikke lige gøre det? Det er fandme lækkert. Bare gå op, han skal bare fyre sammen konten der. Ja, han skal... Fuck, han er ulækkert, det er bare ham hver... Er Carl stadig levende? Ja, Carl er i live. Hvad laver han? Hjælper jo engang. Det er han. Han skal jo hjælpe. Hvad hedder ham den anden patient? Det er Alex Wong, han har bare ikke gjort noget. Nej, Carl, der er stadig ikke flere livet. Det er Alexander Tilevski, der bare skal byres. Herre betjent, kan du høre os? Det kan du godt. Hjælp os, jeg ligger nede. Det er fint nok, han bliver fyret, ham der. Ham der, han bliver fyret. Fuck, er det for en dårlig mate, jeg har? Nej, det prøver han bliver fyret, ham der. Hvordan kan vi finde det også? Pistolen til. Alle døde. Hvordan kan vi ikke finde ham? Han fik alle på grund af alle, han ikke kan ramme. Ja, vi kommer fri, det er 100. Ja, 100. Det er værst, vi rører ikke til os. Slut min tæk, det kan man ikke, det der. Nå, altså, jeg synes lige pludselig, hallo, kunne lige op til fucking supporten ham der, Alexander der? Ja, gør det lige hurtigt, inden vi, han fortæller alle vores ting. Ja. Jeg har... Yes, det...